It's always on that like tonight. Wow. 잡이 핀. Thank God you can read my mind. 입 나가는 눈을 뜨는 방식. With those eyes. You don't know, babe. I. Hold me and kiss me slowly. It's the sweetest thing. Vi er i bussen lige nu, og vi har ikke, jeg har ikke engang sagt, hvad vi skal. Men hvad skal vi? Vi skal på ski! Med vores klasse. Vi skal til Isabau! Klokken den er 6 om morgenen, vi er ved at dø. Nej, vi skulle ikke være dø. Jeg er fucking hype. Ej, Gulle! Jeg havde ikke engang set dig! Gulle! Klokken 4 minutter over 6. Nu kommer Tors. Yes, yes. Jeg kan ikke noget af det. Vi skal med færge, det vidste jeg kraftedeme ikke. Nej, men det vidste jeg, fordi Esther hun tænker ikke lige over, hvordan kommer man til Sverige? Man kan godt køre. Jamen, så skal vi køre meget længere jo. Så det tager det jo kun 3 timer. Okay, men ja, så... Ja, der er en brug med idiot. Hej, Blokke. Hej, kusine igen. Nej. Så lige nu, står vi på færgen. Blokker vi? Vi blokker. Vi blokker med vennerne. Klokken er 7.03. Så nu skal vi egentlig bare have noget mad, ikke? Ej, de her, de er fede, er de? Okay. Hej, Torsten. Ah, det var sjovt. Du er simpelthen for klar. Ej, det er okay, hvad får du normalt af likes på videoer? Det ved jeg ikke. Den her får 10.000 likes. Ej, okay, der sætter jeg mine grænser. 1.500, det kan vi godt. Hvad gør man? Det er helt normalt. Vi er faktisk gennem hele byen. Du har været sammen med en anden. Hey, fuck det. Can't get away from you. Everything reminds me of you. This confusion if you land in confusion. Lige nu sidder vi og hører musik, og Esther sidder næsten og sover. Jeg ved ikke, hvad hun laver. Hvordan er det at gå i klasse med Esther? Hvad synes I andre? Hvordan er det at gå i klasse med Esther? Hvad med Johannes? Hun er meget fin. Jeg føler dog, at i sammenblanding med andre piger, Rebecca, kan godt lide lidt meget engang. Og der har vi Esthers dansklærer, og ved siden af mig har vi Esthers matematiklærer, og så har vi geografilærer deroppe, og tysklærer deroppe. Og de elsker selvfølgelig alle sammen Esther, fordi hun er sådan en flittig elev, ikke? Vi vender tilbage og ser, hvad der sker der, men... Vi er der en time, vil vi tro. Sex with me is so amazing. Hvor fanden ser jeg så hvide? Det er jo ikke dem, jeg skal på. Så har jeg de her hvide skibukser. Sygt pæne. Så har jeg min jakke. Din hjelm passer til dine bukser, Esther. Ja, fuck, dine briller er seje. Status er lige nu, at vi står og venter på, at vi kan få vores ski og vores... hvad hedder sådan? Liftkort. Men lærerne har smidt dem væk. Det ser super grinerende ud, så vi glæder os. You say you'll be down inside. Jeg ligner noget af løgn. Og jeg kan fucking ikke finde noget at stå på ski, så det er jo sygt fedt. Status er, at jeg lige har stået ned af den der. Den var virkelig stejl, det kan godt være, I ikke kan se det. Men det var Rebecca, der fik mig ned på den. Kom nu, Bæk! Jeg ser en, hun tager skien af. Hun er en taber. Okay, nu kører vi. Okay, jeg er fucking god til det her. Prøv at se udsigten, der er virkelig flot. Pidi, hun kan ikke stoppe. Jeg kan ikke stoppe. Vi er færdig. So it's on a night like tonight. I thank God you can read my mind. Hvis I gerne vil være ligesom Esther, så skal I bare lave en masse mærkelige lyde med jeres mund. Ej. Og challenge. Og så skal I bare sige øge hele tiden, ikke også? Og super. Og typen. Ja, typen. Og Aki. Ej, mit hår er sådan rigtig bollehår. Hvad blev der sagt? Vi er på vej hjem, klokken er det her. Og vi er hjemme hvad? Klokken 19? Må jeg godt vælge musik? Okay, må jeg gerne vælge musik? Ej, det var da utroligt! Hvad skal... Jeg vil have et smartest i, men der er ikke nogen smartest i. What the fuck, der er jo slet ikke nogen.
stop det. Ej, stop det. Piger. Ja, den er ved helt dernede. Men jeg har faktisk fået det sådan der af. Så vi kigger på eftersprog. Og hvis jeg skal være ærlig, tror jeg, det var den der banan. Men nå ja. Så er det pænt at sidde all over you. Ej, piger. Det er en børnevenlig kanal. Fem ting, jeg ikke vidste om Esther. Et. Går altid med jakke indenfor. Det er så underligt. Jeg har ikke jakke på lige nu. Mød på Pernøs kæreste. Nu med... Det er faktisk ikke nok. Esther er selv indrømme det. Jeg tror, jeg skal have en hotdog. Ikke blive jalutøser. Der er nok til alle sammen. Det er for meget. Det skal du faktisk lige ud. If you love me, won't you say something? If you love me, won't you say something? If you love me, won't you say something? And I'm popping off. Har du vlogget? Ja! Hvad? Jeg mener det. Ej, hvor er jeg grim. Nu er vi kommet ud af bussen. Vitus-bussen. Sygt lækkert. Jeg har lige mødt Filippa. Hun skal have en til min lille søster.